Molekylær biomedicin er den uddannelse, der med et snit på 11,7 kræver det højeste gennemsnit i landet. Ugens pensum har besøgt studieleder Morten Jonsen for at høre, hvorfor det netop er molekylær biomedicin, der kræver det højeste snit. Og jeg tror helt alvorligt, at det er fordi, at der er flere og flere studerende, som rigtig gerne vil herind og have den uddannelse. Og så er det tydeligt klart for dem der gerne vil herind, at man bliver nødt til at have et højt snit, og så får de altså nogle fuldstændig surrealistisk høje snit. Men hvad er det så for en uddannelse, der gemmer sig bag det høje snit? Molekylær biomedicin handler om den molekylære biologi af menneskelige sygdomme. Det betyder sådan set menneskelige sygdomme studeret på det allermindste mikroskopiske niveau. Det vi faktisk har gjort, er, at vi har taget molekylær biologi, som ligesom en underafdeling af biologien, som nu er ved at være 50 år gammel, og så dens anvendelse over på medicinen, som er det, som handler om menneskelige sygdomme. De to ting er blevet sat sammen. Og medicinen plejede jo og er stadigvæk hovedsageligt noget, der foregår på det sundhedsvidenskabelige fakultet, og det her molekylær biologi har siden begyndelsen hovedsageligt foregået på det naturvidenskabelige fakultet. Så sådan et spørgsmål om at finde to forskellige kulturer og bringe dem sammen. Dog mener Morten Jonsen ikke, at karaktergennemsnittet er altafgørende for, hvorvidt man er egnet til at læse molekylær biomedicin. Men selvfølgelig går vi glip af nogle studerende, som sagtens skulle have klaret det. Til gengæld må vi så sige, at det viser sig også, at alle dem, der kommer herind, de viser sig stort set alt sammen at klare det. Jeg tror ikke, der er nogen som helst bedre studieegnet om folk, der har et gennemsnit på noget, som hedder 11,7, snarere end nogen, der har noget, der hedder 10,5. Det tror jeg virkelig ikke. Den eneste grund til, at man har det måde, det er, at det er den eneste objektive måde, at man kan selektere blandt de studerende på. Uddannelsen er forholdsvis ny og har eksisteret siden år 2004. Men hvordan har interessen så været fra begyndelsen? Og så blev der jo kvote 2 optag med ansøgningsfrist 15. marts 2004. Til det optag kom der 90 ansøgninger. Så selvom vi sådan set kun havde eksisteret i mindre end 2 måneder, så var der straks svar ligesom fra de kommende studerende, at det synes de godt nok lød spændende. I 2008 fik kandidaten på molekylær biomedicin status som en eliteuddannelse. Men hvad vil det egentlig sige? Det at være en eliteuddannelse vil sige, at ministeriet har udnævnt dig til at være en eliteuddannelse efter en ansøgning, som vi skrev. Og vi skrev en ansøgning på baggrund af, at vi synes, at det, der rigtig også trængte til i den videregående uddannelse, det var, at alle studerende skulle internationaliseres. De skulle sendes ud til udlandet. De skulle have kontakt med udlandet. Det var ligesom en del af det. Man kan ikke være moderne arbejdende forsker uden at være knyttet til et internationalt netværk. Og det ville vi have med. Og så sagde ministeriet, at så må de godt kalde jer en eliteuddannelse. For det var der ikke så mange andre, der gjorde. Så fik vi nogle ekstra penge, og så får man nogle ekstra penge til de studerende, som vi så bruger til enten at de rejser ud og kommer tilbage igen, eller vi henter nogle lærere ind til dem. Og hvad byder fremtiden så på for de færdige kandidater? Langt de fleste af dem, de vælger altså at fortsætte med Ph.D.-studier. Fordi vi sigter simpelthen på, at det er en forskeruddannelse. Det er ikke sådan umiddelbart praktisk anvendeligt. Kun det praktisk anvendelige i sådan noget som biomedicinske industrier, som Danmark jo har et antal ganske store industrier i. Og så er man jo ikke færdig, bare fordi man bliver færdig som kandidat, så fortsætter man som Ph.D. Og der er rigtig mange af de studerende, som startede i 2004 og senere, som går videre som Ph.D. Men de nye studerende kan dog også se frem til mere end blot tykke bøger. Jeg har simpelthen aldrig set bedre studiemiljø. De laver, hvad der har været nævnt og udråbt til at være landets bedste rusintroduktion. Og de er bare rigtig dygtige til, at det også er en sådan social sammenkittet ting at være molekylær biomedicinstuderende. Og jeg tror simpelthen ikke, det er at finde noget bedre studiemiljø. Det gør jeg simpelthen ikke. Og det er kun de studerendes skyld, at det er sådan.